Hold da magle. Chris Brown, ham har vi snakket en del om her i Voodoo. I ved godt, hvad der er sket med ham. Han har slået en dude i ansigtet i Washington. Han røg i brummen, han røg ud, og så meldte han sig selv til Anger Management. Det har jeg givet ham kysset for en gang før. Nu er der nyheder for Chris. Han er kommet i gang med hans Anger Management. Han tager flere terapikurser, timer om dagen. Og hans advokat udtaler rent faktisk, at han ved ikke, om det var for sent. Fordi det er meget vigtigt for Chris, at han skal gøre det af den rigtige grund. Og han ikke bare går i Anger Management, fordi han gerne vil undgå fængsel. Men han står altså til at få 4 år i fængsel, så nu må vi se, hvad fremtiden bringer for den gode Chris Brown.